Killer. Det er også en twin engine. Her har vi altså bare lige 2 8'er liggende. Fuldstændig som en kæmpe vips i et stort blikpostkasse. Sådan kan det lyde nogle gange. Nu har vi 46B. Vi har 9A. 9A, det er Henning Frederiksen fra det danske på en 38 Lego Sport. Op imod, ja, 46B. Rasmus Muldvad Mulle. Også en glad Nimbusmand. Det bliver altså Henning, der kommer først over. Rasmus må se sig slået. Og jeg vil sige, det er en skam, at Rasmus, han skal have en styrthjelm på, for han er satanedme flot. Og mine damer og herrer,